så vi tør stå og sige, skal vi gøre det på samme måde hver gang? Altså, det er jo så vildt energimæssigt, når man træder ind på et kontor, ikke? Det skifte, vi har nu i forhold til at få vores intuition ind i vores handlinger, ikke? Det er ikke kun, når vi mediterer. Det er ikke kun, når vi går tur. Men det er faktisk ind i vores arbejde, når vi føder noget nyt frem. Og så kan vores mentale sind godt hjælpe til, men det er ikke dem, der laver planen. Det er intuitionen, der sætter skridtene, og så går vi efter. Det... Kunne man gøre det måske på en anden måde? Ikke? Kan vi lave en kombination af det der fremdrift, og så det der med, at vi også virkelig står sådan centreret i os selv, og vi hele tiden er forbundet med vores visdom? Kunne det være noget, som skulle ind i virksomheder og i ledelse og arbejde på en anden måde? Og det må vi jo hver især mærke efter, men fra det, hvad vi har oplevet, så er det i hvert fald en tendens, som muligvis på et eller andet tidspunkt kommer til at buldre derudad, så vi ligesom har, ja, vi skal have lidt mere end bare vores menneskehjerne med, når vi går på arbejde, om det så er en arbejdsplads eller projekter eller hvad det er, vi gerne vil ud med, ikke? Ja, og også der griber vi, så tager vi jo også energien hjem. Nemlig. Ikke? Så er det ikke Jamen, så står, ja. Ja. Så er det ikke så farligt at sige, hey, kongens nye klæder, vel? Altså, så er det ikke så farligt at sige, hey, bullshit. Skulle jeg prøve at gøre noget på en anden måde her? Hey, kunne vi droppe den PowerPoint, og de er væk til væk møder, altså? Ja, kunne vi lige prøve at sidde i en cirkel, ikke? Altså, der er og tage noget... skoen af ude i naturen. Sådan, så er vi lige. Jamen, så er vi klar, ikke? Men der er jo noget i at ture og stå og sige noget, altså, der er anderledes. Altså, hvorfor skal vi alle sammen gøre det samme på en arbejdsplads? Altså, der er jo nogen, der virkelig føler, det ved vi jo altså, fra deres indre, hey, det her, det skal ud, jeg tør ikke. Og så kan man sige, ja, i det her nu kommer vi så ud med den cirkel, hvor vi kan få den opbakning og lære det energetisk og sådan virkelig, virkelig få sat stikket i ens kraft. Så vi tør stå og sige, skal vi gøre det på samme måde hver gang? Altså, det er jo så vildt energimæssigt, når man træder ind på et kontor, ikke? Eller en forening, eller et eller andet, ikke? Jamen, det, altså, må man overhovedet være sig selv, eller sige, hvad man mener? Fordi energimæssigt er der bare sådan nogle vilde strukturer, ikke? Altså, som jo er fastgroet, ikke? Og vi ved, der er nogen, der skal ud og skubbe til det der på en eller anden måde. Og nogen så har man lagt dig ind i for at passe ind, ikke? Som, altså, det ligger jo i hele vores gruppedynamik. Men det at kunne træne, det har jeg i hvert fald selv brugt, når jeg skal bringe noget nyt ind på arbejdspladser. Så har jeg virkelig brugt det at træne i grupper, som det vi har her, hvor jeg er trænet. Jeg mærker, hvordan jeg bringer det nye ind. Jeg mærker, at jeg står der. Så jeg øver mig energetisk på en handling, jeg skal til at tage. Og det har hjulpet mig, at jeg ikke er blevet spist af arbejdspladser.